Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en test af små KitKat. Den ene er med wasabi, og den anden er en normal KitKat, og den anden er på te, og den anden er med sort chokolade. Og jeg glemte til at sige, at jeg er en helt særlig gæst mod, som er Buddy. Og han er en fri for mobberi bremse. Og sådan er min skole, så skiftede jeg tid, og han er med hjem. Så i dag tænker jeg, når jeg havde Buddy med hjemme, så kunne jeg jo tage ham med i mine videoer. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal gå i gang. Jeg tænker, at vi starter med den her. Og der er det faktisk kun en masse KitKat med den samme smag, der er inde i. Og mig og Buddy, vi delte selvfølgelig om den. Fordi at... Ja, det gør vi. Okay, der er faktisk to nede i den. Så kan Buddy måske få den ene. Og jeg kan få den anden. Det smager godt. Bum. Jo. Det smager meget godt. Så tænker jeg, at vi tager den. Nej, den er så rød ind. Og i den her, der er der faktisk fire i, og det er jo kun to personer, og de er ret lange, så jeg tænker kun, at de tager en, og så deler vi om den. Det smager meget godt. Det smager meget jordbær. Så tager vi en normal KitKat. Så ja. Jeg kan ikke helt huske, hvad det smager. Det er i hvert fald noget med chokolade. Så tager vi den her med godt te. Okay, der er et eller andet klistermærke på den bag på. Og det er det her. Jeg tænker lige, at jeg åbner den der, hvor klistermærket ikke er, fordi... Ja. Ej, det er skært. Så er det delen med smager. Den er lidt mærkelig, synes jeg. Jeg kan faktisk rigtig godt lide den. Den skal min mor helt klart smage. Det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, I kan lide det. Hvis I godt kunne lide mig, kan I give den en like, subscribe, abonner, og sige hej.